Hej og velkommen til endnu en video fra droneland.dk. Denne gang der skal vi kigge på den her drone, foldbar drone fra Autel. Det er en EU2 Pro. Lad os lige folde den ud en gang, så vi får et overblik over, hvor stor den rent faktisk er. Således ser den ud i udfoldet tilstand. Det der er smart ved den her drone, det er, at den har obstacle avoidance sensor 360 grader rundt. Vi har to oppe i toppen, to på hver side. Vi har to foran, og vi har to bagved. Her foran, placeret på en gimbal, der har vi et 6K videokamera. Også muligt at tage stillbilleder i 20 megapixels. Den er ekvivalent til en 22 mm objektiv. Og så har den en aperture på 2,8 som den mindste er justeret, og helt op til 11. Bagpå der har vi batteriet, sådan en ordentlig klods her, der giver os op til en 40 minutters flyvetid. I siden her der har vi stik til USB, så vi kan aflæse SD-kortet via USB, eller vi kan pille SD-kortet ud, som sidder her. Det er et micro SD-kort, som vi placerer der. Og en god idé, det er, at man lige husker at formatere, hvis man SD-kort, hvis man bruger et nyt SD-kort. Til dronen, der hører selvfølgelig en fjernkontrol. Fjernkontrollen ser således ud. Den kan folde sammen. Så lige gør det. Så den er nem at transportere. Så er den ikke større end sådan her. Vi har holderen til mobiltelefonen her. Den kan justeres, så der er plads til lidt større mobiltelefoner også. Antennerne skal man huske at folde ud, inden man begynder at flyve. Håndtag, så man har et bedre greb i fjernkontrollen. Og hvis vi lige vender fjernkontrollen om, jamen så har vi her knapper til automatisk start og landing. Vi har tænd-sluk-knappen, vi har pauseknappen. Det vil sige, at hvis vi er i gang med en automatisk operation, så kan vi pause flyvningen ved at trykke på pauseknappen. Og trykker på den igen, så genoptager den flyvningen. Vi har her return to home funktion. Holder vi den nede i 2 sekunder, så returnerer dronen hjem igen. Her der har vi knappen til at tage billeder. Den anden side har vi knappen til at starte og stoppe videooptagelse. I samme side som videooptagelsen, der har vi en lille skydeknap eller drejeknap, som justerer gimbalen. I den anden side sidder der også en drejeknap. Den er til at navigere rundt på LCD-skærmen, som vi har her, i de menuer, der er der. Hernedunder A og B knap, dem kan man programmere til det, man nu engang vil have, at de skal kunne inde i app. Inden vi går i gang, jamen, så skal vi have fat i vores mobiltelefon, og vi skal downloade Autel Explorer-appen og forbinde den via et datakabel til fjernkontrol, og det gør vi her. Så hvis man har iPhone og man har et Lightning-stik, jamen, så kan man bruge den store USB-port her, eller man kan bruge den lidt mindre USB-C-port. Det var egentlig det om dronen. Nu skal vi ud på land, og vi skal ud og flyve. Så vi er nu taget på landet. Vi har pakket dronen ud. Vi har taget fjernkontrollen frem og sat mobiltelefonen op i holderen. Det vi starter med, det er, at vi tænder for fjernkontrollen. Det gør vi på tænd-sluk-knappen ved at holde den inde. Indtil vi hører bippe, så slipper vi. Der kommer en startskærm frem. Så står der powering up. Så står der connecting. Når der står connecting, jamen så kan vi tænde for dronen. Det gør vi ved at holde knappen inde her, indtil lysene begynder at lyse. Vi hører 3 bip. Vi er nu connected. Vi venter på, at den kommer i GPS-mode. Når den er i GPS-mode, det er den nu. Det vil sige, så optager den, hvor dens homepoint er, så den kan lave en return to home, hvis vi får brug for det. Og vi er nu klar til at flyve. Vi starter ind ved at føre håndtagene nedad mod midten eller udad i siderne. Jeg vælger udad i siderne og gør således. Kan nu bruge automatisk start og landing, eller jeg kan vælge at køre kontrolstikken heroppe af. Hvis vi kommer lidt tættere på, så trykker jeg her. Take off. Holder vi inden. Thank you.
scenen står lidt ustabil, og det er på grund af vinden. Vi har vel omkring de 8-9 sekundmeter lige i øjeblikket, og 11 op i stødene. Men det skulle en drone af den her størrelse godt kunne klare. Den sensor, det sørger for, at vi ikke kommer for tæt på, hvis vi prøver at flyve hen mod os igen. Så god fart på, så vil jeg lægge mærke til, at den sænker farten jo tættere på, den kommer på os. Og det er på grund af de sensorer, der sidder ude foran. Og hvis vi går tættere på, jamen så stopper den. Den kommer ikke tættere på, selvom jeg har kontrolstikken her helt oppe. Men lad os lige vente den om en gang. Nu går vi nemlig ind i speed mode. Vi er i en standard speed mode lige i øjeblikket. Speed limit for obstacle avoidance, der hvor den kan flyve uden om ting, det er 36 km i timen. Hvis vi sætter den højere op, så er der en mode, der hedder ludicrous. Den slår vi over på lige om lidt, når vi får den lidt tilbage her. Så har vi dronen tættere på. Jo tættere den på, kommer på tingene, jo langsommere flyver den på grund af dens sensorer. Så står vi over i ludicrous, og så får vi at vide, at hvis vi flyver hurtigere end 36 km i timen, jamen så vil sensorerne ikke virke optimalt. Så det vi gjort nu, så ser vi, hvor hurtigt den så flyver. Vi kan se, at selvom vi er over i ludicrous mode, så virker de her sensorer altså stadigvæk op til 72 km i timen. Nu prøver vi at se, om vi kan slå dem fra helt. Okay, vi har nu slået obstacle avoidance helt fra. Det vil sige, at når jeg kører pinden fremad, jamen, så er der altså smæk på, og der er ikke noget, som stopper dronen. Så straks bliver den meget sjovere at flyve med. Læg mærke til, at den går lidt ned, så vi skal lige justere lidt op i højden. Og få vendt den om en gang. Vinden har taget lidt til, men dronen ser ud til at klare det rigtig godt. Vi har den stående derude. Det vi skal prøve nu, det er noget, der hedder Orbit Mode. Der vil jeg gå ind på fjernkontrollen her. Jeg klikker op i venstre hjørne og vælger Smart Orbit. Jeg tegner så en firkant rundt om mig her. Good. Og så fortæller jeg den, hvad for en vej den skal køre. Den skal køre clockwise eller counterclockwise. Og så trykker jeg Start. Og så vil den så starte med sin orbit. Det kan vi så start også filme, mens vi gør det. Læg mærke til, så kører den rundt i en lille cirkel omkring mig.
Og hvis jeg fører kontrolpinden den anden vej, jamen så kan den lave en cirkel den anden vej. Jeg slipper kontrolpinden. Bremser den op igen. Således her. Vi kan få den lidt længere op i højden, men holder stadigvæk sin cirkel. Så kan vi bede den om at flyve den anden vej igen. Jo, det var forkert vej. Sådan der. Jeg har fuld udslag på kontrolpinden, så den flyver lidt hurtigt nu. Vi kan få den længere ned, samtidig med at vi flyver rundt i smart orbit. Stop recording. Så starter vi igen, og det vi skal prøve nu og se nu, det er hvordan den klarer at lave et active track. Vi har sendt vores kameramand ud på cykel. Og har vi derude. Så nu vil jeg have dronen lige om lidt. Den har vi her. Den retter jeg ind mod Mathias, og så må vi se, hvordan at den klarer det. Så jeg tager fat i fjernkontrollen her. Lige sætte en skærmoptagelse i gang. Og så drejer vi den lige over, så den kan... Så den har Mathias. Der er vi der. Så nu sætter jeg den til at følge Mathias. Kan vi sætte den til at optage os. Start recording. Således. Så vil den gerne lidt tættere på. Det gør vi der. Sådan der. Så Mathias, så skal vi have dig til at... Og cykle. Mens Mathias han kæmper sig tilbage hertil, så kan vi jo prøve at se, om vi kan komme ind i en anden funktion. Okay, vi optager igen. Hvis jeg kan få mig selv ind i billedet. Tænk, det kører jeg. Jeg er der. Nej. Det er bare. Okay, vi optager igen. Denne gang der skal vi prøve noget, som hedder Parallel Track. Så hvis vi lige skifter over til Mathias. Han er der. Dronen er op til venstre. Og hvis vi markerer ham her på skærmen, så går den i gang, og jeg sætter den til at optage samtidig. Og så siger jeg, Mathias, du må godt køre. Så skulle dronen gerne flyve ved siden af Mathias og følge ham. Og se, hvad der sker, når han vender rundt dernede. Dronen ser ud til at gøre det samme. Det var Mathias laver, fordi han fik at vide, at han skulle køre tilbage hertil. Nå, mens Mathias er på cykeltur derude, så kan vi jo se, at dronen klarer det faktisk meget godt. Jeg holder lige op med den samtidig her. Nu har den mistet Mathias. Beder mig om at finde ham igen. Det gør vi lige. Han er der. Så bliver vi nødt til lige at følge efter ham her.
Mathias, han er nu et stykke deroppe på bakken. Det, vi skal prøve nu, det er noget, der hedder tripod track. Jeg sætter den til at lave tripod track ved at markere Mathias. Og så vil dronen med kamera følge ham, men blive stående på det punkt, hvor dronen nu står, inden når vi starter tripod tracket. Så lad os se, hvordan det går. Markerer Mathias på skærmen på telefonen. Han bliver nu markeret af to grønne parenteser, firkantede parenteser. Jeg starter også optagelsen, og så sender vi ham afsted. Du må godt køre. Dronen den bliver nu stående i luften på det her sted, hvor jeg har sat den, og følger Mathias ved at rotere om sin egen akse og følger ham med kameraet. Jamen, tripod track, det så fint ud. Den stod stille i luften, dronen, og den fulgte Mathias pænt indtil han standsede igen. Han står nu der op for toppen af bakken næsten, der hvor det går stærkt nedad. Og det jeg laver nu, det er et dynamic track med fjernkontrollen her. Markerer Mathias på den, og så ser vi, hvad der sker. Og dronen laver et dynamic track ned ad bakken, hvor der kommer lidt fart på. Vi skal nu lave et dynamic track, ligesom det vi lavede tidligere. Denne gang så skal vi have lidt mere fart på. Jeg markerer Mathias her, og den tæller ned, starter også lige optagelsen, og så sender vi ham ellers afsted. For den opmærksomme, så kan man se, at vi har fået en low battery warning. Vi har omkring 6 minutter tilbage på batteriet. Det må række. Det er nok det sidste, vi når herude på landet i dag. Nu kommer vi hen til, hvor det bliver lidt stejlere ned ad bakken, og se, hvordan dronen reagerer, når der kommer lidt mere fart på. Jeg stopper lige op et kort øjeblik, og så følger den efter. Vi har et træ til venstre, som dronen skal passe på. Den gør den også, sætter farten lidt ned. Finder ham igen hurtigt. Han ligger godt nok i bunden af frame lige i øjeblikket, så må ikke den taber ham. Det gjorde den der. Så det her dynamic track og track generelt, det er vist noget, man skal øve sig på, og så skal det nok blive rigtig godt. Det var så testflyvning af dronen Evo 2 Pro fra droneland.dk. En rigtig god drone i den her prisklasse. Dens obstacle avoidance eller forhindringssensor performer rigtig godt. Måske nogle gange for godt. Så hvis man gerne vil flyve lidt tættere på ting og flyve lidt hurtigt, jamen så skal man slå obstacle avoidance fra. Når man gør det og går op i ludicrous mode, jamen så har vi hastigheder på 72 km i timen. Og en drone, som flyver og handler virkelig godt i luften. Den har smarte funktioner som Dynamic Track, Parallel Track, Tripod Track. Vi prøver også Smart Orbit. Og alle sammen funktioner, som er rigtig smarte. Orbit rigtig smart, hvor man kan selv bestemme, hvad vej man skal lave sit orbit. Hastigheden på orbit, højden og afstanden ind til det objekt, man gerne vil lave orbit omkring. Dynamic Track. Også en smart funktion. Man skal passe på, at der ikke er ting i vejen, som de her bevægelsessensorer eller forhindringssensorer går ind og justerer så meget, at den taber track af det objekt, den skal tracke. Så det kræver lige lidt øvelse at bruge Dynamic Track og de andre. Tripod Track, ingen problemer med den. Der står dronen stille og følger objektet. Den tager også rigtig gode billeder og rigtig god video. Video, der har I set eksempler på. De steder, hvor der er optagelser fra dronen, hvor der ikke er overlay, så er det ikke fra telefonen, men fra selve dronen. Med overlay, så er det en skærmoptagelse fra telefonen. Efter videoen, eller i slutningen af videoen, der lægger jeg lige nogle billeder ind og noget video, så I kan se, hvorledes dronen performer med billeder og video. Selve skarpheden og detaljegraden i billedkvaliteten er faktisk imponerende fin for en drone i den her prisklasse. Også når vi kommer over og snakker video, leverer den et rigtig godt resultat, både i 4K og i 6K, som dronen kan. Husk at like og subscribe, og bliv lige hængende til sidst, så I ser eksemplerne på video og billede. Tak for denne gang.